Hej, jeg hedder Henrik Gregersen. Jeg driver bidblog.dk, hvor jeg i øjeblikket har noget aftenskole i programmering på Apples platform. Og i den aftenskole, der har vi en lektion kørende i øjeblikket, hvor jeg underviser i det framework, der hedder Hvordan. Og Hvordan, det er sådan en smart framework, der gør, at man kan gemme alt muligt data i forskellige formater. I det her tilfælde er det en database, vi gemmer i. Hvordan er også et meget avanceret framework, så for at kunne lære at bruge det på en meget simpel måde, har vi til formålet lavet en meget, meget simpel app i vores aftenskole. Og den app er meget, meget simpel. Vi har et table view, som er en listeform, du kender fra forskellige apps. Og så har vi mulighed for at kunne trykke på et plus-knap her for oven, og når vi så gør det, så ryger vi over et andet view, hvor vi kan indtaste navnet på et familiemedlem. Og så ryger vi det data så tilbage og lander sig over en liste her af familiemedlemmer. Og det hele er så indkapslet i det, der hedder en navigation controller. Og hvis alt det her det er sort snak for dig, så er det måske fordi, du ikke har beskæftiget dig med iOS-programmering endnu. Men for mine kursister, der er det efterhånden noget, som de er rimelig meget vant med. Jeg har så modtaget den her app, som vi kigger på nu, fra en af mine kursister, der hedder Dennis. Og Dennis han er ramt i det problem, at når han kører den her app, så får han en fejl, han får en Swiftc-fejl, og han har ikke kunnet løse det problem. Så jeg tænkte, at jeg vil lige prøve at optage sådan en lille screencast her, hvor jeg prøver at fejlsøge og finde frem til det problem, Dennis han har i den her app. Jeg kender selvfølgelig appen lidt på forhånd, fordi det er mig selv, der har lavet, kan man sige, skabelonen for den. Men jeg kender ikke den måde, Dennis har programmeret den på. Så det er egentlig en meget kendt opgave for en programmør. Du får noget, der ikke virker. Find ud af, hvad der er galt. Det svarer lidt til, at din mekaniker får din bil, og så skal han finde ud af, hvad der er galt med din bil. Det er jo ikke ham, der har kørt i den de sidste par måneder, men han skal alligevel finde ud af, hvad der er galt. Så på den måde tænkte jeg, det kunne være givet for jer andre at se, hvad gør man egentlig, når man skal fejlsøge. Men det første, vi selvfølgelig gør, det er at finde ud af, hvad det er, der går galt. Så jeg vælger lige, at den skal køre på en iPhone 7 heroppe for oven, og så trykker jeg på afspil-ikonet her, og så får jeg med det samme en build failed. Den tror jeg ikke, I kunne se. Men den står også heroppe, build failed. Og når jeg klikker på den røde bolle her, så får jeg Swift compiler error. Og det er sikkert den, han mener. Failed with xcode, it. File names are used to distinguish private declarations with the same name. Lad os prøve at se, hvad der sker i den her fejl her. Der er en masse smøre heroppe, som ingen gider læse, men det er muligt, svaret rent faktisk står heroppe. Men lad os prøve at se unknown 0. Error, file name, person, entitet, core data class, Swift, used twice. Okay. Det her. Der er altså, compileren kender et eller andet sted internt til, at den her person, entitet plus core data class, Swift, er brugt 2 gange. Og det tror jeg faktisk godt, jeg ved, hvad er årsagen. Det her, jeg kigger på den her unknown 0, det her, hvor den første fejl bliver smidt, så kommer der alt muligt smadret hernede af, man så også kan læse. File names are used to distinguish private declarations within the same name. Ergo, det tyder på, at den her person entitet plus core data class Swift er brugt 2 gange. Hvis vi går over og kigger på projektet, jeg beklager, at det er lidt småt, men det er fordi, jeg optager i 1080p. Og det her er ikke lykkedes mig at finde en måde at skalere det op på. Jeg ved ikke, om jeg kan zoome lidt. Det kan jeg ikke. Nå, hvis vi kigger på projektet, så har vi her i en datamodelfil. Og den datamodelfil, for jer, der ikke er med på aftenskolekurset, indeholder en enkelt entitet, som indeholder navnet på en person. Hvis jeg kigger den på listeform, kan jeg se, at der bare er et felt i den. Det er også fint nok. Hvis jeg folder inspektoren ud til højre her, på personentiteten, så kommer Ken Lund lige og blander sig i debatten her. Så kan jeg se herover, at skal jeg have fundet den rigtige node her. Code gen er sat til class definition. I Xcode 8, der lavede Apple nogle muligheder for, at man kunne automatisk få genereret sin
sine entiteter, man lavede hernede i sin core datamodel. Og det er den sat til her, og det betyder, at den... Jeg skal lige have slukket for de her biplyde her. Sådan der. Og det betyder, at xcode automatisk genererer de her klasser. Hvis vi kigger på compile-fejlen igen. Her. Det den klager over her, det er, at den her personentitet plus core data class Swift er brugt 2 gange. Hvis jeg folder core data folderen ud heroppe, så kan I se, her er der lavet nogle klasser. Og det er noget, jeg har vist mine kursister på Aftenskolen. At man kan simpelthen gøre det, at man tager og sætter den her til manual, så betyder det ikke genereres klasser automatisk. Nu var den sat til class definition, og så betyder det rent faktisk, at compileren vil forsøge at danne de her klasser automatisk. Men Dennis har på et tidspunkt kørt den her sat til manual, for det har jeg vist dem i Aftenskolekurset. Så har han valgt sin entitet, og så har han været oppe i menuen, og så har han valgt Create NS Managed Subclass. Og så har han valgt, hvilken entitet han skal danne det for. Tryk Next, og valgt at placere det i Core Data folderen. Sådan der. Hvis jeg nu prøver at compile appen nu, så får jeg stadigvæk en build failed. Og det skyldes typisk, at nu har den altså de her 2 klasser her, og den har også den interne klasse indbygget. Det vi kan gøre, det er, at vi kan gå op. Det er vist noget andet, den fejler på. Men det man kan gøre, når man møder de her problemstillinger, så kan man i menuen finde sin product clean, og så kan man få slettet alle de indstillinger, som xcode-værktøjet har genereret inde i sig selv. Og nu kan vi prøve at kompilere den igen. Vi får stadigvæk build failed, men nu er der andre fejl. Jeg får stadigvæk den her sluttet med fejl 0. It's ambiguous for type lookup in this context. Den har stadigvæk problemer med at finde ud af det. Lad os lige prøve at se, om jeg egentlig fik gemt datamodellen her. Nej, den står stadigvæk til class definition. Vi vælger manual igen. Gemmer den, filen. Vælger product clean. Vælger personentitet. Editor, create NS managed object subclass. Trykker next til gøjemålet. Vælger at placere det i core data. Og create. Og så kompilerer jeg. Og så fik vi en build succeeded. Og nu kommer appen frem, ser det ud til. Jeg prøver at zoome lidt den her. 70%. Sådan. Så for lige at ridse op, Dennis, hvad der var problemet. Problemet var, compilerfejlen sagde, hvis du gik lidt længere op i fejlen, så sagde den, at den her klasse den var defineret 2 gange. De her 2 klasser. Og det skyldes, at du havde fået den defineret, mens at din personentitet var sat til herover i Code Generation Class Definition. Så sker der det, at så vil xcode automatisk generere de her klasser her, så man ikke kan se dem. Og da du manuelt også havde genereret dem, så kan den ikke finde ud af, om den skal tage den ene, eller den skal tage den anden, og så knække den ned med den compiler-fejl allerede på compile-tidspunktet. Så løsningen var, finde ud af fra fejlbeskeden, at det var et spørgsmål om, at personentitet var defineret 2 gange, og dermed vide, at man skulle fjerne eller ændre det her over til manual, clean produktet, og så generere de her nye subclasses. Det her var et eksempel på, hvordan man leder efter en fejl i en app, som en anden ikke kan finde nødvendigvis. Og et typisk eksempel på noget, man bliver spurgt om som programmør. Der er et eller andet, der ikke virker.
hvad skal jeg gøre? Jeg får en fejl, jeg ikke forstår. Jeg håber, du kan bruge det, Dennis. Jeg der kiggede med, som ikke er på Aftenskolekurset. I kan jo vælge at kigge forbi på et tidspunkt, men ellers så giver det dem måske også et eksempel af, hvordan man kan fejlsøge noget ud fra en given fejlbesked i Xcode. Og ja, programfejlbeskeder er ikke altid sigende. Ha' en god dag derude. Tak for nu. Halløjsa!